Hej og velkommen til den her video. Spot og jeg, vi skal ned og træne noget dressur i dag, og det er sådan vores rigtige sidste træning udenbys, inden vi skal til stævne på søndag. Og ja, jeg har egentlig gjort det hele, og de er klar til at skulle køre. Jeg har også fået læsset traileren og det hele, så jeg skal egentlig bare have læsset dem, og så skal vi afsted. Jeg har forresten fået ordnet traileren i dag, og der ligger overhovedet ikke noget her, det er mega lækkert. Og der, det dernede, det er sådan noget mad, så Spot gider gå i traileren. Og så er der lidt hø til dem. Så er de her, du. Moody! Spot har altid lidt problemer med at gå i traileren. Så det er Moody, der klarer det. Så er de læsset, og Spot gik næsten direkte op. Flower, hun var så sød og gik direkte op. Hej, Bomle! Og I så sidder sammen. Ja, ja. Åh, okay, okay. Rolig nu. Kan han ikke stå pænt? Jo, det kan han. Hvorfor skal han hele tiden slikke sig om munden? Snoller. Åh, oh, skræmmende hest. Hvad så, mor? Sorry. Spot ser lidt brugt ud. Vi har ikke engang reddet endnu. Han samler kræfter. Han samler kræfter til at kunne kyle mig af. Ja, baby. Boop. Han har gamasje på, det tog vi allerede på hjemmefra. Og så har han fået dyrongsavlerunderlag. Fnoller, nu skal du ikke være ond ved ham. Og sit Fenwick-maske og hud. Vil du også have en boop? Hej. Oh. Hej. Hej. Bare, hvor stort et nerverav han er. Ja. Jeg sagde kun hej. Da! Jeg har fået hele Mule Chausen på her. Og Fnoller håber det er hende. Så er vi ved at være klar? Ja. Ja. Det her vil blive en god gammeldags voice-over. Hvor jeg vil forklare her, at i forhold til, at jeg havde en lille smule angst for at galopere på ham der til den her træning. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad mine fremtidsplaner er med ham. Fordi at, I ved jo godt, i forhold til hans skade, så har han fået noget arvæv, som gør, at han bliver meget sådan stiv om i hans kryds og kræver en del mere opvarmning end andre heste. Og derfor kan han godt finde på nogle gange i galop lige at bukke en gang eller to i starten. Fordi han synes, det er sådan lidt irriterende, at det spænder så meget om i hans kryds. Og det vil jeg lige fortælle jer om lidt senere. Men vi er i hvert fald i gang med at trage Yang her, som I kan se. Og jeg kunne godt ønske, at Spot søgte en lille smule mere frem. Nej. Altså han gik lidt hurtigere, fordi han går meget sådan lidt altså ikke spændt op, men han går meget sådan, ja, han kunne godt gå lidt hurtigere. Det ville se lidt pænere ud. Så ville han også bruge sin ryg bedre, og sådan ligesom komme op under sig selv. I den her video synes jeg faktisk, at han går super lækkert. Altså han går næsten lige som jeg gerne vil have ham. Han slår lige en gang fra eller to, men det er fordi hans næsebånd, det der, hvad hedder det, fluemasken, den til hans næse, den har han ikke på, fordi vi plejer altid at tage det af, når vi er ude, for at han ligesom sådan får ro på og... Ja, altså nogle gange har jeg det på ham, og nogle gange har jeg ikke. Det er sådan lidt forskelligt, alt efter at vi træner. Men jeg tænker bare, at hvis jeg skal ud og starte nogle dressurstævner, så må vi jo ikke have det på. Du vil. Og ja, så træner vi dressur. Du kan godt tage nogle omgang mere. Tirsdags, og ja, han gik egentlig bare fint uden, synes jeg. Han slår ikke så meget med hovedet mere, fordi det er vinter. Eller efterår, vinter. Og der er ikke dyr i luft og sådan noget, så det er primært derfor, jeg begynder at tage det lidt af igen. Men det kommer meget an på, hvilket vejr det er, fordi hvis det blæser meget for eksempel, så tager jeg det altid på ham. Fordi at det er en af det, der trigger ham meget i hans nervesystem. Men hvis det er regnet, eller hvis det regner, så plejer jeg ikke at tage det på, fordi det, der, så ligesom luften den er helt ren og ny. Det så det trigger ham ikke. Nå. Jeg tror, det er her, vi begynder at galopere lidt. Han går utrolig langsomt her, altså hvorfor får jeg ikke noget fart på ham? Ah, men altså.
Nå, men han er, altså selvom han går meget langsomt, så er det jo ikke fordi han går baglæns, som min underviser siger. Han går jo fint, og han søger ned, og han lystrer, og han går egentlig super. Her, jeg prøver at få ham i galop, og som I kan se, så går det ikke specielt godt, og jeg får ham bare ind i nedtempo og prøver igen. Det gik heller ikke. Jo, fik der ham i galop, men så bukker han, og så begynder min... Riv på ham! Jeg ved ikke, kaldte det decideret rideangst, men jeg begynder sådan at blive lidt nervøs, fordi at Spotter, jeg har haft en masse dårlige oplevelser, hvor han har bukket. Og derfor så ved jeg ikke, hvorfor at det lige pludselig bare triggerede min hjerne helt vildt til at blive nervøs. Og ja, her der opgiver jeg listen. Så som I kan se, så stopper jeg ham bare op. Jeg gider ikke rigtig mere. Men min mor, hun er meget egenrådig. Og din ryk op. Sådan siger, at jeg skal prøve igen. Så må jeg jo prøve igen. og ja, her går han fint nok i traven. Men som I kan se, så bukker han lige. Men det er også, fordi han går i forkert galop. Det kunne hjælpe lidt, hvis jeg også lige fulgte med. Og så får jeg ham egentlig også bare ned igen. Fordi jeg vil hellere have, at han kommer rigtigt i gang i galoppen, end at jeg skal sidde og presse ham for at komme i galop. Jeg tror, det er den her video, hvor jeg prøver at lave en skridt til galop overgang. Ja, det er det faktisk også. Og ja, der kom han egentlig rigtig fint i gang. Det hjælper lidt. Men han er jo ikke decideret ond. Han prøver bare at løsne det der arvæv, han har om i krydset. Og det han laver, det er jo ikke... Det er jo ikke irriterende på den måde. Det er bare sådan lidt noget, der trigger mig lidt, så at jeg bliver sådan lidt nervøs. Og det synes jeg bare er sådan lidt irriterende. Og som I kan se, er jeg meget glad efter den der runde. Men... Jeg havde besluttet mig for det, at jeg ikke ville prøve mere, fordi at nu havde vi fået en god runde, og så tænkte jeg, at det var det. Så nu begynder vi bare at trave lidt igen, og prøver at lave nogle forskellige øvelser, og sådan noget som skråt igennem, og øninger, og hvad hedder det, slangegang, og nogle volter, og altså vi kan jo ikke de store single-vindinger, og traverser, og hvad det nu ellers hedder endnu. Fordi han stadig mangler en del muskler. Men det vigtigste er også, at han kommer op og bruger sin ryg ordentligt, så vi kan på et tidspunkt måske komme i gang med de svære øvelser. Det er i hvert fald målet og planen. Men nu må vi jo se. Yeah. Vi begynder at trave igen. Og lige her om 2 minutter bliver han bange. Og jeg ved virkelig ikke hvorfor. Men det er bare sådan, Spot er. Han bliver bange over ingenting. Og det skal lige skynde sig at sige, at jeg havde ikke fået ramt ham i sporen, eller fået trykket ham eller noget. Jeg sad seriøst bumstille. Men altså, Spot han bliver bare spooket over alt. Men vi kommer, som I kan se, fint forbi igen, uden han bliver bange. Han bliver lidt, stram i kroppen. Som I kan se, så er han ikke sådan helt smidig endnu. Men halen er da helt op i vejret, han er meget glad. Og han vil også gerne lave noget, det er det bedste ved ham. Men her bliver jeg faktisk en lille smule egenrådig, og har besluttet mig for, at jeg vil prøve en galop igen. Men ja, som I kan se, går han meget langsomt, så vi skal også lige skridte lidt, og det gør vi så efter den her video. Nu synes jeg, vi havde opvarmet nok til at prøve en øgning. Og det her, det er vores første forsøg. Og ja, han søger egentlig meget fint frem, men jeg får desværre ikke lige givet ham de rigtige signaler. Nå. Efter den øgning, vi lige har lavet, så tænkte jeg, jeg ville lige prøve at få ham lidt mere smidiggjort, og prøve at se, om jeg kunne få det arvæv lavet lidt om derom, så det kunne være, at han var lidt mere smidig. Og det gør jeg ved at prøve at gå ham, eller få ham lang og dyb. Det gik ikke så godt her, som I kan se. Men han går egentlig super fint. Og det var også planen, at han skulle prøve selv at søge ned. Og det gjorde han i den her video. Og så prøvede jeg at lave et pænt stop. Det gik ikke så godt, som I kan se. Og så tager han bid. Det er så irriterende. Og nu havde vi rykket os hen til det sted, hvor jeg havde planlagt, at jeg ville galopere. Og der går han meget fint lige her. Men han her om lidt, så slår han lige fra. Jeg ved ikke, om han får øje på et eller andet, eller om han slet ikke har lyst til at gå til bidet eller noget. Men her der forsøgte jeg i hvert fald bare at få ham til at fokusere på mine signaler.
Og der skifter jeg lidt mellem letridning og nedsidning, fordi nogle gange er det bedst med letridning, og andre gange er det bedst med nedsidning. Og det er sådan lidt forskelligt, hvad der fungerer for. Her blev han lige lidt for hurtig, så der prøvede jeg lige at lave sådan en halv parade. Superflot. Der kommer han med det der hoved igen. Ja, det er sådan spot er. Nå, nu havde jeg besluttet mig for, at vi skulle galopere. Og jeg prøver egentlig bare at få ham i en let, fin trav, og så prøve at sætte ham over fra trav til galop, for det er en af vores svagheder. Men allerede der, så laver han en lille hop. Og så, ja. Og så beslutter jeg mig for, at nu gider jeg egentlig ikke prøve mere, selvom min mor, hun prøver ligesom at sige, nej, du skal prøve igen, du skal prøve igen, du skal prøve igen. Og jeg sådan, nu stopper vi for i dag, fordi jeg havde mistet selvtilliden fuldstændig der. Og så besluttede jeg mig for, at nu skulle vi bare trave lidt og have nogle flere øgninger, og så skulle vi trave af, og så skulle vi ikke mere. Fordi nu på det her tidspunkt havde vi også været i gang i 40 minutter eller sådan noget. Og han bliver hurtigt træt. Han bliver hurtigt træt i hovedet, og han bliver hurtigt brugt psykisk og mentalt. Så det er vigtigt for mig, at han ikke bliver overbrugt. Selvfølgelig må han godt komme af med sin energi, men han skal ikke blive overbrugt. Og han var bange for det hjørne nede i bunden. Så det redde jeg egentlig også bare lidt forbi. Og så rykkede vi os her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver her. Jo, åbenbart skift bolde. Det var egentlig en flot vending, det må jeg indrømme. Spotter jeg, vi skal til stævne på søndag. Når jeg er i gang med den her voice-over, så er det fredag. Det er i overmorgen, vi skal til stævne. Og efter den her træning har jeg virkelig overvejet, om jeg skulle melde fra, fordi jeg synes virkelig, det gik dårligt, og min selvtillid den var bare ødelagt, da jeg kom hjem. Men jeg har besluttet mig for, at jeg tager afsted og prøver. Selvom det kun er to bomklasser, men Spot han er mærkelig, så det kan jo gå begge veje. Og så har jeg også besluttet mig for, at jeg ikke vil galopere, før vi har fået nogle flere gode ture i trav, fordi at vi har haft en del dårlige ture i trav, og derfor skal vi lige have selvtilliden på plads igen, før at vi kan ligesom begynde på galop. Fordi jeg synes også nogle gange, det har været lidt presset, at man har følt sig tvunget til at skulle galopere, og det gider jeg bare ikke. Så nu vil jeg tage skridtet tilbage, og så I ved ligesom, at man sådan ligesom får nogle gode ture og tænker, at man kan godt. Nå, her til sidst så tog vi nogle øgninger, og her var han lidt irriterende. Så jeg vender ham egentlig bare rundt og prøver igen. Og han er egentlig super fin. Han er virkelig lækker at sidde øgninger på, men han var bange for hjørnet nede i den bagerste del af ridehallen, så vi øvede egentlig bare, at han skulle gå helt ned. Ikke helt ned, men så langt ned, som vi kunne. Og så prøver vi bare igen. Og han var sindssygt lækker her. Min telefon løb desværre tør for læringsplads, men jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I så med den her video. Og jeg ved godt, det er lidt langtrukken at skulle se i for eksempel mig, der rider i 10 minutter, men ja, det er sådan, det blev i dag, og så håber jeg, at I vil se med i min næste video, og tak fordi I så med.